Hej YouTube, undskyld. Hej YouTube, og velkommen til ProIT, som jeg hedder på YouTube. Og i dag vil jeg vise, hvordan man får gratis fraps. Og lad os da lægge ud med, hvordan man får gratis fraps. Det står simpelt. Vi åbner os netbrowser, og så går vi ind på Google. Og altså linket til, hvor I kan hente den, har jeg lagt ned i beskrivelsen, så I skal ikke tænke på, hvad I skal. Så går vi ned her og det kan være svært at bruge flaps. For nye vil jeg ikke vælge flaps, og jeg synes også selv den er pæn irriterende, men for dem der allerede har det, eller hvordan de ved hvordan det fungerer og vil gerne have crack, fordi de har prøvet den gratis version af det, som er originalen, og gerne vil have at man kan record med fuld og ikke kun kan få så lidt, at man kan få fuld video ud af det, så har vi crack her. Men ja, som jeg sagde før, til dem der synes det er lettere at bruge det, til at bruge fraps, jeg bruger lige nu, der bruger jeg Microsoft Expression EcoCuter 4, og det her er rigtig godt, og det er rigtig let. Det er så let at finde ud af. Så her skal vi bare trykke download på, og så skal I komme herind, og så venter I simpelthen bare lige 4 sekunder deroppe i den hjørne deroppe, og så når den her, du ser nu bliver den gul, så trykker jeg bare skip AD, og så har I flaps. Ja, det er også en der ringer, så jeg går lige slår lige mit skabte PC ned, hvad kan det. Det er simpelthen det, men linket kommer til at være nede i beskrivelsen, så I skal ikke tænke på hvor linket er og hvordan og sådan ledes. Det er der lagt dernede, så det er simpelthen sådan set det. Farvel YouTube, og tak for den her gang i den her udsendelse af hvordan man får cracket fraps.